Nu er Eclipse så startet op igen, efter vi fik installeret Agator Workbench pluginet, og jeg vil nu vise, hvordan vi får sat et Agator-projekt op, altså det vil sige få peget på en eksisterende Agator-installation, så vi kan se den i vores Agator Workbench, som er en del af Eclipse her. Vi kan enten vælge at skifte til Agator-perspektivet, som er et nyt perspektiv, som kommer med Workbench-pluginet, og så oprette projektet derfra, eller vi kan simpelthen via filmenuen vælge at oprette et Agator-projekt, og så få åbnet Agator-perspektivet. Vi gør det sidste, så vi siger New Project, og i Agator-kategorien ser man, at der så kun er mulighed for at vælge et Agator-project, så det gør vi. Og man skal så udpege sin Agator-installation, hvor den ligger på ens maskine. Så vi browser hen til et Agator-projekt, vi gerne vil have, en Agator-installation, vi vil have sat op som projekt. Og der har jeg et par stykker liggende her. Jeg vælger en testinstallation, jeg har liggende. Og så skal vi i øvrigt også give det her projekt et fornuftigt navn inde i Eclipse, så vi ved, hvis vi har flere projekter, hvad det er for et, vi sidder og kigger på. Normalt vil man sikkert give det navnet på den kunde eller installation, som det er vedrører. Jeg kalder det bare her 310 test. Og så vil Eclipse nu gennemløbe projektstrukturen, finde filerne og validere forskellige filtyper, for eksempel XML og HTML-filer med videre bliver nu valideret. Det tager tit længere tid, end det gjorde her i min lille præsentation. Hvis ens Agator-installation indeholder rigtig mange XML-filer eller andre, i det hele taget mange filer, jamen så tager den her proces måske lang tid. Og der skal man bare væbne sig med tålmodighed og lave noget andet imens. Man skal ikke begynde at lukke tingene ned, fordi det vil afslutte på et tidspunkt, og så vil Agator-perspektivet åbne, ligesom det nu har gjort her i min installation. Vi ser, at Agator-projektet nu findes herovre i et nyt view, som hedder Agator Explorer. Det er lige trimmet lidt navnet her, hvis vi gør den lidt større, så burde vi kunne se det. Er Agator Explorer, og vi har så det her Agator-projekt. Det er en helt almindelig træstruktur. Vi har valgt at filtrere nogle directories fra, så de ikke vises, men dem kan man så se her i Navigator viewet, som vi har valgt at også præsentere i vores Agator-perspektiv som et view. Ellers vil jeg ikke fortælle så meget mere i det her screencast, men i det næste screencast vil jeg gennemgå Agator Workbenchen, perspektivet og de forskellige views og muligheder, som der nu er med Workbenchen.